Og hvad så der, gaming og ministeren Rasmus her. Velkommen tilbage til Hobro England Karrieren, afsnit nummer 28. Og oktober 2019 er det jo lige der, det står lige der på skærmen. Lige der på skærmen. Kan du se det? Kan du se det, hva'? Og den første kamp i måneden er imod Victoria de Guimaraes, tror jeg, man skal udtale det. Det skal man garanteret ikke, men ja. Hvis vi kigger straw pollen på førstepladsen, der har vi kampen mod Marseille med 59 stemmer. 29% af det hele. Anden pladsen finder vi Leicester i Premier League med 45 stemmer, 22%. Og på tredje pladsen finder vi den her kamp her mod Victoria med 38 stemmer, 19%. Og så er der så resten. Capital One Cup, 8. finale mod Wigan Athletic, kom på fjerde pladsen med 30 stemmer. Southampton på femte pladsen med 20 stemmer. Og kampen mod Sunderland med 12 stemmer. Så ja, jeg elsker det der, det er så tæt der. Og at der er så mange af jer, der stemmer, det er jeg virkelig glad for at se. Men ja, i hvert fald, vi skal spille kampen her mod Victoria, og så ser vi, om vi kan rejse os fra de sidste par pinlige afsnit, hvor jeg ikke rigtig kunne score. Wow, jeg har først lige fundet ud af nu, at man kan trykke på en spiller, og så trykke på firkant for at rykke rundt på dem. Den her funktion er her, det er for dig så lang tid. Jeg troede ikke engang, den var i FIFA 16, fordi jeg ikke kunne finde den, men der var den så åbenbart. Og så er vi så klar til kampen mod Victoria på en regnfuld aften på DS Arena. Og her har vi så vores opdeling med en lille bitte smule server. Og jeg er sat med glad for, at jeg fandt den funktion med, hvordan man rykker rundt på spillere. For den har jeg virkelig bare ledt efter den funktion, der for at få Ryan Phillips og den slags op på wingpladserne. Og ja, yeah, den formation vi lige så jo. Og Victorias opstilling, som vi ikke rigtig kender så meget til jo, men ham Alex der, han er på anden pladsen på topscorelisten i den her turnering her, så ham skal vi måske passe lidt på. Nå, men de sparker kampen i gang, så lad os da håbe på, at vi får vendt vores krise i dag. Whoops. Åh, frisparket glider på feltet. Åh, lige over selvfølgelig. Og her kommer Hoffman! Så bliver det scoret! Hoffman! Mykons region tager løbet fra kanten af. Spurter bare ind, undgår alle spillere. Og sætter den så dejligt ind i nettet. Og så har jeg egentlig scoret igen efter så lang tid, og den der også var en transkamp, jeg ventede bare på, at kampen skulle slutte, så det var, jeg kunne konkludere, at jeg ikke score igen, men det har jeg så gjort alligevel. På Eber Henrique, Nidaira Ivo Hoffmann. Og det var så 1-0. 1-45 minutter spil. Ej, vi havde en god kontramulighed, der er helt ærlige dommer. Nå, men der bliver jeg flottet til pause i hvert fald. Med 1-0-føring af bagagen. Sådan! Endelig har jeg scoret igen! Nå, men ja, i hvert fald, vi må så hen til anden halvleg nu, og så se, om vi kan holde føringen. Og så sætter vi anden halvleg i gang. Ej, lige ved siden af! Det var vel ikke Filio? Det var Filio. Den der skal altså ind. Det skal den altså. Eller bare ind for målrammen i det mindste. Kræftet mig godt det der Hoffmann. Åh! Det kunne have været smuk den der. Det kunne den virkelig. Selvaki, endnu en fantomredning! Den der skal altså være der nu, Risgaard. Det er den nødt til at være. Det er nødt til at være Risgaard! Åh, heldig redning, det der! Så bliver man ikke mere heldig end det der.
Det er Hoffman igen! Pisse! Fedt hovedstød fra Hoffman og et andet mål i kampen. Hvad skal der ske? Bang, sagde den der. Ikke en chance for målmanden. Bang! Han stiger lige allerhøjst op. Sikke en fantastisk hovedstød, det der. En fantastisk hovedstød, ja. Jeg er god til Danmark. Og så hans andet mål i Euroleague. Og i samme kamp. Er du så færdig, mand? Det var godt, det der. Og så er det 2-0 efter 81 minutter spillet. Haha, lad os prøve. Okay, tag den risk over. Jeg ved virkelig ikke, hvordan man skal sparke dem der ind. Jeg har prøvet næsten alle knapper nu. Cirkel, firkant, kryds. Ingen af dem kan føre dem ind i mål. Ellers er det bare mine spillere, der er dårlig til at ramme målet. Whoops. Og der sluttede kampen så også. Endelig en sejr for mig. Og endelig nogle mål. To mål endda med Hoffman. Som jeg næsten aldrig bruger, men det kunne næsten være, at jeg skal overveje at bruge ham fast i stedet for Pierre-Christian Cruz-Torres, for ja, det har jeg tænkt lidt over, fordi at Hoffman, han er lige så stor TOT lige nu som Hoffman, eller som Pierre-Christian Cruz-Torres har, og Cruz-Torres, han stiger ikke i sine statistikker mere. Derfor har jeg begyndt at tænke på at bruge Hoffman måske, men igen, han har kun lejet Hoffman, og vi kører jo nok den nærmeste Sweden til vinter, så jeg ved ikke helt om det er en løsning, jeg vil tage mig brug af, men ja, vi er vandt i hvert fald i dag. Det er det, der tæller. Ja, ret lige statistikker, må vi sige. De havde 5 skud, hvor alle sammen var på mål, og vi havde 6 skud med 3 af dem på mål. Man of the match, selvfølgelig. Hoffman, der kan jo ikke være nogen andre diskussion der. Selvaki fik også en meget god kommentar, skulle jeg sige. Karakterer lige under Hoffman. Så er der nogle landsholdsspillere, der skal afsted. Hverken Selvaki eller Traoré er de eneste, vi har haft indtil videre. Men Ryan Phillips skal afsted fra England. Og Bamba skal afsted fra Elfenbenskysten. Så er vi så en hjemmebanekamp imod Sunderland i Premier League. Og den fik jo sidste pladsen i Strawpones, så den simulerer bare den her jo. Og min kat larmer, det beklager jeg, men ja. Nogenlunde samme opstilling, som vi normalt bruger. Stærkeste. Og så er der 1-0 til Sunderland selvfølgelig. Hvad skal der ske? Når jeg klarer mig godt, når jeg spiller, så taber jeg simuleringen, men når jeg klarer mig dårligt, når jeg spiller, så er der klart, at jeg kommer op godt i simuleringen. Kom nu, en time stadig 1-0 bagud til Sunderland. Og så er der 1-1 på Sam Gill, sådan. Ja, den endte så 1-1 den der. Så ikke nogen sejr, men ja, vi redder det til mindst et point her til sidst på Sam Gill. Og så skal vi så i kamp mod Leicester City i Premier League. Og det var den, der fik anden pladsen i strawbowlen jo. Så ja, lad os se, hvordan det går. Så er vi så samlet på King Power Stadium, hvor vi skal imod Leicester. Forhåbentlig ikke lige så godt, som de klarer sig lige nu, men ja, stadig Leicester. Og vi er lige nu på en 10. plads. På 8. pladsen med 11 point, og Leicester er 2 point over os. Så vi kan overhale dem, hvis der vi vinder i dag. Og Leicesters opstilling med, ja, Mahrez er på holdet. Og Jamie Vardy på bænken, men de er nok ikke i samme form, som de er i virkeligheden, kunne jeg forestille mig. Og vores opstilling. Stærkeste som muligt, selvfølgelig. Bare med Hoffman ude på højre side, fordi jeg tror, jeg vil bruge ham, når der er jeg spiller. Og så bruger jeg nok Pierre-Christian Cruz-Torres, når jeg simulerer, for eksempel. Men Leicester sparker kampen i gang, så lad os se, om vi kan få endnu en god kamp. Bang, sagde den der. Og igen, hvor den bokses ud. Ops. Sikkert forsøg. Næsten Michael Koch. God bold til Beducci. Blokeret.
Au, puhaha. Whoops. Og igen. Og ja, så bliver så fløjtet til pause. Efter en lidt kedelig første halvleg, men der har været chancer, skal jeg lige love for. Specielt til Leicester i hvert fald. Og ja, desværre kun den anden pausen, så vi må se, om det bliver lidt spændende. Lidt mere spændende i anden halvleg. Og så sætter vi anden halvleg i gang. Traure. Og værsgo, John Harvey! Ah, lige ved siden af! Wow! Åh, tak. Offside alligevel. Åh, ja. En gang med en kontra igen, og så fløjter han af. Men den kontra var nok blevet til noget alligevel, for jeg kunne ikke skabe noget som helst i den her kamp. Er du så færdig, mand? Jeg tror, jeg er ude af form eller sådan noget til FIFA, for ja, intet går rigtig som det skal, synes jeg, men igen, på den anden side kan man også godt sige, at 0-0 også havde et fint resultat mod Leicester på, på King Power Stadium, så ja, yeah. Vi går med herfra med 0-0 i hvert fald. Yep, der kan man bare se, vi havde kun 2 skud midt af dem på mål, og Leicester havde 7 med 4 af dem på mål. Og man of the match, selvfølgelig, Selvaki. Og så har vi så kamp mod Marseille i Euroleague. Og det var den, der kom på førstepladsen i Storpolen, så den skal da helt klart spilles. Og velkommen til Stade Velodrome. Jeg elsker det her stadion her, det ser så pisse fedt ud. Men nå, vi skal imod Marseille i dag. Og vi befinder os lige nu på en anden plads. Delt med Westerlo, og Marseille har taget føringen i vores gruppe. Og Marseilles opstilling. Jeg elsker Mandanda, ham har været fan af i mange år. Og så elsker jeg også deres angriber der, Machuayi. Hvad var det, man skal udtale det? Og vores opstilling med meget få reserver, fordi det er jo stadigvæk en vigtig kamp. Keita på den defensive midtbane, Hoffmann ud til højre, og ja, Filho og Traoré op rundt. Og de sparker kampen i gang, så ja, lad os da nyde det her. Smuk aflevering, Sam Gill. Smukt. Ohoho, du har godt holdt ind, og der spiller der en god redning af Selvaki. Igen. Og væk. Og Filho! Ohoho, lige ved siden af. Ikke hans foretrukne ben, tror jeg lige der. Wow, stolpen! Aldrig helt op. Åh, Filho modtød med en lægge Manucci! 1-0 mod Marseille på udebane. Øj, hvor det vildt. Sikke et vildt indlæg, det der. Indlæg virker aldrig for mig, men jeg synes bare, jeg kunne fornemme et eller andet af det der indlæg der. Så mange frem, og så får jeg en skud så perfekt til Filho. Sådan. Hold da helt op, hvor det... Ah, så er det 1-0 mod Marseille. Jeg kan ikke score mod Leicester på udebane, men Marseille, intet problem. Og det var Filhos andet mål i Euroleague. Så er det 1-0 efter 29 minutter at spille. Hold da helt op, mand. Traoré, what? Den så jeg ikke kom, den der! Og endnu et hostesmål! Hvad skal der ske? 2-0 mod Marseille! Det var bare tilfældig vidspark, jeg bare tager, fordi dem der scorer jeg aldrig på, men Traoré dukker op. Han skal lige kæmpe med Mandanda der, og så er han den, der når højst op til du er til. Og han får også lige bokset en handske lige i mål, men det er han ligeglad med, det er Traoré ligeglad med. Han er best nok til at tage det. Og så er det hans første mål i Euroleague. Og 2-0 efter 35 minutter. Hvad skal der ske, mand?
Åh, stolpe igen. Åh, fræk afslutning. Åh, Selvagi. Fantastisk redning. Ingenting. Og så er der reduceret ind. De fik også lige frispark der, og sætter sig ind ligesom os. Og de fejrer ligesom, som de lige har vundet i Euro League der. Åh ja, sådan går det. Kraftigt hovedstødsmål alligevel. Nå ja, det var så 2-1 efter 45 minutter. Så bliver det lidt mere spændende nu. Og så er der også forhold til pause nu. Så efter en utrolig kedelig kamp i Leicester, så skal vi have en utrolig spændende kamp i Marseille, skal jeg lige love for at holde det hele op. Så kan vi vide, om vi kan holde den her føring her. Det bliver sgu spændende. Og ja, anden halvleg sættes i gang. Filjo! Sådan! Fantastisk løb lige der. Minuti, Filjo. Og Traoré så meget med til at presse den. Sådan, og Filjo. Genialt vintet i feltet. Og så er det 3-1. Få minutter efter anden halvleg er startet. Jeg ved ikke, hvad der skal ske, mand. Han får næsten frit løb lige derinde i midten. Hvad skal der ske? Og det er bare uvirkeligt, det her. Ah. Så er det Filios tredje mål i Euro League. Der er sgu billig ham, må man sige, i den her turnering her. Den kan han godt lide. Og så 3-1 efter 48 minutter spillet. Ops! Stolpe igen! Det er tredje gang, de rammer stolpen. Filio hat-trick! Ah, ikke helt. Og Risgaard fejler selvfølgelig at tage den. Han er ikke i så god form. Ja. En tam afslutning til dem, som også lidt beviser, hvilken kamp Marseille har haft i den her kamp her. Det var virkelig skuffet det her, og Selvagi går lige ind i nettet. Ja, i hvert fald. Spændende kamp, vil jeg da sige. Spillede utrolig godt. Vi havde utrolig mange chancer, man kunne bare ikke få dem afsluttet, men stadigvæk 3 mål scoret. Så har jeg da fået brugt min forbandelse, må jeg da godt nok sige. Og ja, det var egentlig Marseille, der klarede sig bedst, fordi at, ja, de havde 7 skud med 5 af dem på mål. Vi havde 5 skud med 2 af dem på mål. Men der er også, der... Vi behøvede engang at have 3 skud på mål, for at score 3 mål. Vi behøvede kun 2 for at have 3 mål. Haha, hvor sjovt. Man of the match, Selvagi, sjovt nok. Og ellers også en god karakter til Filio, Sam Gill og Minucci. Og så er sådan en hjemmebane, kan vi mod Southampton her, som kun kom på 5. plads i strawpolen, så... Ja, det må vi desværre, det må stimulere... Simulere... Tjortet mig. Nå, men en lille smule reserver, fordi at der var nogle spillere, der var trætte efter kampen mod Marseille, og vi skal spare nogle spillere til 8. mod Wigan Athletic. 1-0 på Silva Monterio, sådan Kuresma's region. Han udnyttede sgu sin chance der, lige der. Nå, men en teamspil, 1-0 stadigvæk. Og hvis vi kan holde den, så vil det være så fantastisk. 1-1. Selvfølgelig kunne vi ikke holde. Selvfølgelig ikke, det er jo simulering. Ja, 1-1 igen til på simulering på hjemmebane. Det er sgu trist, men ja, sådan går det jo. Og så tilbage til Capital One Cup. 8. finalerne mod Wigan Athletic. Og de er vist i championship, så jeg håber at vi kan slå dem her, altså... Ja, det er jo stadig simulering, så vi taber nok, men I må se jo. En halv reserve og halv normale spillere. Det var faktisk mest normale spillere, hvad er det, jeg snakker om. 1-0 på Minucci, og brændt straffespark af Michael Koch. Den er god til CV'et, den der Michael Koch. Og 2-0 på Minucci. Der er vist nogen, der... Har god form i dag, Minucci. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Risgaard scorer til 3-0, sådan. Det er vist ret overbevisende sejr, det her, kan vi godt sige. Og Filio. Og hat-trick af Minucci.
Filio er kørt på skadestuen, ser det ud til. Og Minucci fik hat-trick. Så må vi se, om det var det værd. Filio er kun blevet skadet i 6 dage, så ja, det kunne være meget værre. Fint sejr i hvert fald. 4-0. Så er vi så færdigt med oktober måned, så vi går til november. Der er så der et par kampe jo. En udebanekamp mod Watford. En kamp mod Westerlo her, hvor vi har en lille hønerpluk med dem, tror jeg. Chelsea. Arsenal lige bagefter hinanden, så kunne det næsten ikke blive mere spændende. Og så også Marseille igen. De har nok også en hønerpluk med os. Men ja, der er selvfølgelig en straw poll igen, som I kan stemme på, hvilke kampe I vil se. Men ja, det var smak alt for den der omgang her. Så ja, mange tak fordi I så med. Rart at være tilbage på ordentlig kurs igen, hvor jeg endelig kan score mål. Det havde jeg sgu egentlig brug for. Og ja, fin kamp vi havde med Marseille i hvert fald. Jeg er ikke lige helt overbevist om de to andre kampe, men ja, vi får se, hvordan det går til næste gang, jo. Og jeg glæder mig også specielt til januar-transfervinduet, hvor der vi kan få Zlatan og Daniel Alves og Reprise Vigens og den slags. Og jeg tror virkelig, vi mangler sådan en god angriber i form af, ja, Zlatans Vigen. Men han skal have en del træning, fordi han er stadig lavet TOT, men jeg er sikker på, at det er, at han kan nå en god form for os. Men ja, i hvert fald tak, fordi I så med. Hvis I kan lide det her afsnit, der håber jeg, I vil trykke like. Og indtil næste gang, må I have det rigtig godt, og vi ses.